Og oh, kommer der flere? Kommer en til. Jeg tror, der kommer to faktisk. Ham her, han ser ikke dårlig ud. Der kommer en til. Fik vi ham. Jamen velkommen tilbage til endnu en fed Fortnite video med jeres gode gamle ven Fundug. I dag der er det faktisk en rigtig, rigtig speciel video, fordi det er nemlig min Fortnite video nummer 100. Det er jo helt sindssygt, at vi har lavet 100 Fortnite-videoer. Så derfor, jamen så tænker jeg, at vi hurtigt skal reagere på den allerførste Fortnite-video, jeg har lavet. Men så lad os hoppe ind her på kanalen, og så lad os lige få fat i den allerførste Fortnite-video. Der skal vi langt ned. Der skal vi faktisk rigtig, rigtig, rigtig langt ned. Okay, så det tog mig lidt tid at finde, men vi har faktisk den allerste, førsteste Fortnite-video lige her. Og den hedder simpelthen, sådan skal man snipe. Den har fået 25.000 visninger, og det er for 9 måneder siden, jeg uploadede den. Så lad os bare klikke på den, og så skal vi lige gøre den i stor skærm. Sjov, han er lige der. Jeg ramte ham. Nej, jeg fik ham. Så det, jeg er åbenbart rigtig, rigtig, rigtig glad for, at jeg fik et snipe der. Som I kan se, jamen så er det faktisk i sæson 2. I kan se i lobbyen her, der står sæson 2 lige heroppe. Og der har vi simpelthen default skin. Ja, jeg var også en default dengang. Og det er faktisk virkelig sjovt, for det hvad jeg husker af sæson 2, det var, at der var ikke nogen, der kunne finde ud af at bygge. Og her der får jeg simpelthen øje på endnu et af mine ofre. Det er sjovt, næsten alle dem, som jeg møder på min vej her, når jeg spiller, jamen de er alle sammen default skin. Der er ikke nogen, der har spillet det, jeg har spillet særlig længe. I skal huske på, det er 9 måneder siden, at der har været sæson 2, så det er rigtig, rigtig lang tid siden. Det er næsten et år siden faktisk, hvilket er lidt sindssygt at tænke på, at det har været så længe allerede. Men lad os prøve at se, hvad der kommer til at ske her. Ja, de har øjne. Det betyder altså, at... jeg tror faktisk ikke, han har set mig. Han har ikke set mig. Jeg kan snige op fra bagfra og... Skal vi se, om vi får ham? Jeg rammer ikke. Boom, der ramte jeg. Han ramte mig, og jeg rammer ham to gange. Og prøv at se, hvordan at de her ting, de også ser ud. De er virkelig blevet lavet om. Altså, den der grenade launcher der, den skinner helt vildt. Hvilket... jeg synes, det er virkelig sjovt. Og så har vi også herover i højre hjørne, jamen der har vi simpelthen det her gammeldags stødikon, som faktisk er blevet lavet om i nyere tid. Og prøv at se, mappet ser altså heller ikke særlig flot ud. Der er mere dybde på her i de nuværende sæsoner. Skal vi se her? Her der kommer jeg simpelthen ind, og så finder jeg ud af, at der er nogen deroppe. Og det var dengang grenade launcher så sådan derud. Det er sådan en foragtige ting. Skal vi se her, jeg er ret sikker på, at døren... så byg min ven. Byg. Hvorfor bygger du ikke? Han er snart død. Der er ikke nogen af os, som bygger. Det er sjovt. Det er faktisk virkelig sjovt. Sådan. Han ramte mig. Dør han af den? Han døde ikke af den, men næsten hele huset sprang luft. Der er han. Sådan, og vi fik ham. Det er faktisk virkelig sjovt, fordi det er det, som jeg husker... med sæson 2, der var ingen af os, som byggede. Og se der, vi har simpelthen en lille attack. En lille attack. What? Hvad skal der ske? Okay, det var ret nice. Den her, den er godt nok skønt. What? Jeg tror, jeg skifter ned med den der. Og så tog vi, okay, så har vi taget sniperen der. Vi har, prøv at se der, vi har en lille attack. Jeg havde ikke glemt, at der var en lille attack. Prøv at se på mappet på det tidspunkt. Der har vi stadigvæk Anarchy Aegis. Vi har stadigvæk Moisty Mire. Ej, og der er ikke noget, der er ikke noget superhelt det sted, der er ikke noget Lucky Landing, der er ikke noget Haunted Hills, der er ikke noget Snobby Shores, what? Der er ikke noget Junk Junction heller. Det er jo, prøv lige at se, hvor lidt der egentlig er på det her map, altså af ting, der er virkelig ikke meget, og vi har stadigvæk Dusty Depot, og Factory havde vi også, ja. Skal vi se, om vi ikke vinder den her kamp egentlig i vores første game. Så vi kommer simpelthen op på den sidste enemy her. Vi har 5 kills. Ingen af os bygger. Vi står bare og kigger på hinanden. Prøver at ramme. Og der døde jeg. Vi kom på 10. pladsen i den første video. I min første Fortnite-video, som jeg lavede på den her kanal. Jeg håber da i hvert fald, at I synes, jeg er blevet lidt bedre. Og skal vi ikke prøve at lave sådan en før og efter? Så det her, det var simpelthen sådan, jeg spillede før. Det var min første video af Fortnite.
på den her YouTube-kanal. Nu 100 videoer efter, jamen der ser det faktisk sådan her ud. Så har vi simpelthen fået musik i lobbyen. Er det ikke sindssygt? Du sidder sikkert derude og tænker, jamen Fondok, hvorfor du lander? Og det er simpelthen Loot Lake, vi lander ved. Fordi der er simpelthen så absolut sjovt at være. Skal vi se, er der nogen, som går efter den her, som jeg går efter? Nej, det tror jeg ikke. Der spawner hele tiden to kister herude. Så den kan vi prøve at tage, og så kan vi prøve at bevæge os indad, og så se, om vi om vi kan få nogle kills her. Så lad os lige kigge rundt. Der er i hvert fald nogen, som er landet. Både hernede og ovenpå. Det vil jeg næsten vide med. Så vi har ikke lige noget, som kan skyde langt. Der er en derover kan jeg se. Der var en derover kan jeg se. Og nu har vi... Så det kunne også være meget sjovt, ikke også? LOL! Jeg fik ham med den der, med... Ej, hvor sjovt! Ej, det var lidt... Det var lidt morskabsfuldt, var det ikke det? Okay, se, så vi har en gut her. Hov, okay, han gik igen, fair nok. Skal vi... tage den der sted for... Nej, gik han? Nej, han gjorde ikke. Ingen af os kan ramme, det er ikke så godt. Sådan der, han død. Ingen af os kunne ramme, åh nej. Nu bliver jeg simpelthen skudt efter igen. Ej, det er heller ikke så godt, vel? Hvorhenne? Au! Så stopper vi. Okay, hvor er det bagfra? Der var en, der var bagfra her. Hov! Du skal passe lidt på, for ellers så dræber vi også dig. Åh, nej! Det var mig, han skød! Eller det var mig, den skød! Hvorfor gjorde den det mod mig? Du er da edder bange med tavle, mand. Hvad har jeg gjort den, guys? Kan I forklare mig det? Altså, nogle gange, ikke? Så synes jeg, at det er lidt uretfærdigt for Thunder Gaming, altså. Det... Ja, ja. Nå, lad os gå ned, og så lad os prøve ham der, ikke også? Ham der, han er dog godt nok irriterende at sidde og se på. Hvor er du henne? Sidder han der stadigvæk? Han sidder her ikke. Hvor er han gået videre? Der er en eller anden, som... Der lander på mig. Jeg kan bare ikke lige finde ud af, når han er der, okay. Please ikke mig! Please ikke mig! Yes! Vi fik ham der! Sådan der. Åh, hvor er det sjovt med den der. Okay, lad os lige se, hvor der er ellers nogle kister. Der er en kiste derhen, den er blevet taget. Vi har... campfire. Det er faktisk også en challenge. Kan vi sætte den nogle steder? Vi kan måske sætte den her. Nej. Nej, det kan vi så ikke. Nu har vi ikke noget. Oh, man. Sådan der. Så kom den der person, der også lige skulle have en omgang. Okay, vi skal altså lige få noget cover her. Det var ikke særlig meget cover. Så må vi stå og glo lidt. Det er også i orden. Så må vi også lige få noget challenge-værk til her. Ja, ja, den går opad. Det er super. Det er simpelthen super. Så det er derfor, det er så sjovt at være her ved den her cube, altså. Det kan jeg godt lide. Kan vi klare den helt? Måske vi kan klare den helt, guys. Fordi jeg ikke brugte meds, som ligger derhenne. Det er fordi, jeg gerne vil klare den her challenge. Jeg tror også... Okay, det var tæt på. Det var meget tæt på, at vi klarede challengen. Men okay. Det må vi så prøve at gøre bedre næste gang. Tror I, at vi kan få lov til at skifte de her våben ud? Eller er det for tæt på... Er det for tæt på? Nej, det er for tæt på. Okay. Dammit. Lad os prøve at gå op så. Hvad har vi heroppe? Har vi nogen heroppe? Nej, der står en grill. Ja, det kan vi ikke bruge til noget. Jo, dernede. Hvis jeg var dig, så ville jeg altså hoppe sådan ud. Sådan der. Ja, hvorfor hoppede han ikke ud og sådan flygtede? Det ville jeg have gjort, hvis jeg var ham. Men okay, nu er vi heldigvis i gang. Men okay, 5 kills i banken. Det er da okay til at starte med, guys. Det er da okay. Så må vi ud og finde nogle flere gutter, som vi kan dræbe, mand. Og vi skal også have... Og jeg var lige ved at sige, at vi skulle have nogle flere materialer. Men jeg har åbenbart fået 400 af en mærkelig årsag. Sygt nok alligevel. Skal vi stadigvæk have den her? Det kan vi godt. Det kan vi godt. Så lad os narvende lidt. Hvad havde du? Havde du en pump, min ven?
Skal vi lige se. Jeg kunne godt tænke mig en pump. Og så de der to. Hvis der er to, så tager vi dem i stedet for. Der er to, dem tager vi. Super. For så skal vi lave nogle tricks. Wow, okay, der bliver skudt. Der bliver simpelthen skudt. Hvorfra? Åh, oh. Oh, nej. Hold da op. Vi kom højt op, mand. Sindssygt. Ej, det var lidt sjovt. Okay, lad os lige prøve at komme ud her. Han skød den der cube der. Han vidste, hvad han lavede. Hvor er det, han står? Han er der. Okay. Okay, så vi ved, hvor han er. Han er der. Den bandit. Skal vi prøve at se, om vi ikke kan ramme ham lidt? Nope. Ej, nu skal du ikke flygte, men sådan der. 20. Og... 20 igen. Ja, ja. Sådan der. Vi har ikke så mange skud tilbage. Vi kunne prøve bare at gå efter ham, tænker jeg. Fordi han sidder nok dernede og healer og tænker, åh ja, det var bare totalt snyd, at du ramte mig, mand. Så skal vi prøve at se. Åh, hop! Så han er nok hernede et eller andet sted. Han har... Okay, han er der. Han kigger nok tilbage. Han kan høre os lige om lidt. Vi lander bare på ham, tænker jeg. Tror jeg det bedste. Ja, han hører os der. Åh, du er død, min ven. Du er død. Fantastisk. Simpelthen fantastisk. Okay, jamen lad os køre videre. Det var synd, at vi mistede så meget liv på grund af cuben. Men det gør ikke så meget, fordi der er nogle æbler. Åh, se her. Der er en der. Okay, han kommer nok på at prøve og skal prøve at få os. Men den går ikke. Den går ikke. Så du skal ikke prøve at komme og lave bagholdsangreb på Mr. Fondok, du. Den... Ah, det finder vi os ikke i. Nope. Tak for dem her så. Skal vi skifte den ud med en pump? Skal vi det? Kunne vi godt. Hov, der kommer en der. Lige der. Væk med dig, min ven. Væk med dig. Sådan der. Okay, fair nok, fair nok. Ro på, mester. Lad os lige... se hvad vi har fået. Vi har fået stort shield også. Okay. Hvor mange er der? Der er tre! Hvordan kommer han rundt med tre af dem her? Altså, nå. Så må vi smide de der nades der. Det er også i orden. Kunne godt have taget den der... Den der dual barrel. Problemet er bare, at jeg er så dårlig til at ramme med den. Hov, kommer der flere? Kommer en til. Jeg tror, der kommer to faktisk. Med, han ser ikke dårlig ud. Der kommer en til. Fik vi ham. Hvor er vores ven her? Og han har en dual barrel dernede. Så skal vi lige passe på her. Hvad med cirklen? Sidder og healer derinde. Dammit! Ham her, han er ikke dårlig. Ham her er bestemt ikke dårlig. Wow! Den der. Fik vi ham. Hold da op, hva? Det var da godt nok...
Ej, er der flere nu? Nu holder vi. Nu holder vi. Kan vi lige få en pause? Nu kommer han. Han kommer der. Hold nu helt faste loungebolle, guys. Altså, man får da ikke et øjeblik, altså 12 kills i banken, og med de 8 tilbage. Hold da helt ferie, hva? Det var da noget af nogle fights. Det ved jeg ikke, om jeg kan få hele vejen hjem, altså når vi ikke har så meget liv tilbage. Men det var da sjovt. Det var intenst. Hold da op, mand. Det var da helt vildt. De kom bare en efter en efter en efter en efter en. Det gælder bare om at slå koldt vand i blodet. Selvom jeg må sige, der til sidst, der begyndte jeg da lige at blive lidt forskrækket. At nu, der er det simpelthen mig, som dør. Se, så det, som kommer til at ske nu, ikke? Det er simpelthen, at vi bliver snippet lige in the head. Så, under hele den der fight, jeg tror, jeg glemte at blinke eller sådan noget. Det var da helt utroligt. Det var sjovt. Det kunne vi godt lide, faktisk. Nu skal vi bare ikke blive snippet. Fordi at det... Så... Hvis vi bliver snippet, ikke? Jeg har en idé. Jeg har en lille leg. Så... jeg vil... I kunne skrive noget i kommentarfeltet. I må ikke snyde, selvfølgelig. Men pause videoen. Skriv noget i kommentarfeltet. Og et... Måske... Altså så... Byd på, om jeg vinder. 2. Jeg bliver snippet. 3. Jeg bliver shotgunned. 4. Jeg dør fall damage. Eller anden selvmord. Så bare byd. I må selvfølgelig ikke snyde, for det hvis I snyder, ikke også? Så er I bandet for at være med til gættelej. Men det kunne være meget sjovt at se, om der er nogen, som faktisk gætter om den måde, jeg dør på. Eller om vi faktisk vinder her. Nu er vi inde i midten af cirklen. Hvilket er både godt og skidt. Og jeg synes, det er mest skidt. For så kommer alle mod mig. Og det er jo ikke sjovt, kan man sige. Så lad os holde os ind på den her side. For jeg tror simpelthen, vi har dræbt alle, som har været over ved Loot Lake og Tilted Towers her. Der er flere minis. Se, det kan vi godt lide. Der er en sniper. Se, det er det. Det er det, jeg siger. Hvor er han? Han er deroppe. Se, dem skal vi passe på med de snipere der. De er aldrig sjove. Han sniper nok efter en. Så vi kan komme ind og have en kamp mod 2 her, tænker jeg. Så får du der. Ja, okay. Det var shotgun fighten. Vi har ikke noget liv, guys. Vi har simpelthen ikke noget liv. Hvordan kan du heller ikke have noget liv? Ven, altså, hvad er du for en størrelse? Mærkværdig en. Nej. Ej. Jeg kan jo ikke rende rundt med 19 liv, altså. Ham der, han var god irriterende, altså. Det var da forfærdeligt. Jeg kan da ikke vinde. Drop! Det kunne være vores redning. Det kunne også være vores død. Hvem ved, hvem skød, hvem sked? Der står en deroppe. LOL. Ej, vi ramte ham kun. Dammit. Kunne det ikke være sjovt, hvis nooben han dræber os, mand?
kunne det faktisk virkelig ikke. Og jeg prøver at tænke på, hvis han bare laser os. Ej! Hvorfor headshotede jeg ham ikke? Jeg prøvede, men... ja, det kunne jeg så ikke. Okay, du er ved at falde ned, eller hvad? Okay. Han ser da ikke helt noob ud. Altså, han bygger lidt sjovt, men... okay, han piker ikke. Jeg kan godt lide at have den her, så vi lige kunne få noget liv. Der er stadigvæk 42. Oh, piker han der? Ej, vi ramte ham ikke. Se, nu. Ej, prøv at tænke på, hvis jeg dør til ham her. Guys. Det er altså ikke godt. Åh, oh, chok-chok. Please, der var to chok-choks. Vent, er der nogen, der sniper mig? Guys, vi bliver nødt til at krydse fingre. Det gør vi altså. Vil jeg have den der? Nej, jeg tror ikke, jeg tager chok-chokken. Jeg tror bare, jeg tager en launchpad, og så tager vi opgrader, så tager vi nogle minis med os. Det tror jeg simpelthen er planen. Den der. Skal vi se, hvor han er? Er han der stadigvæk? Han sidder der, ja. Tror jeg. Okay, nu skal vi lige... Ej, prøv at tænke på, hvis han bare laser mig ned, mand. Simpelthen... okay, det er simpelthen nooben, der får os. Hvad skal der ske for det? Hvad skal der simpelthen ske for, at nooben, han kommer til at dræbe os? Okay. Han er rådet væk. Er han gået op, eller hvad? Men nej, han er der. Sådan der. Hit you in the leg. Okay, så har vi en derhenne. Okidoki, guys. 14 kills. Og 3 tilbage. Skal vi se, om det her, det simpelthen kan være et winner game, eller om vi simpelthen thrower hele spillet. Uanset hvad, så synes jeg, at det godt nok har været en sjov rejse hele vejen til, det er jo så andenpladsen indtil videre, nej, tredjepladsen indtil videre, hvis vi selvfølgelig dør. Og de er i kamp herhenne. Så skal vi lige prøve at se, hvor sidder I henne? Hey, er den til mig? Nej, det var den ikke. Jo, men vi har fået noget liv igen, kan jeg se. 100, og så har vi selvfølgelig også vores minis. Så, vi skal selvfølgelig lige tage stilling til, hvad vi gerne vil. Vi kan lige reload alle vores guns, vores SMG'er og alle dem her. Okay. Se, han står dernede. Se, hvis vi bliver sniper nu, så er det min egen skyld, fordi det er camper. Det er ikke så godt. Okay, ham der, han er der. Boop. Tag it. Okay. Ja, det var så let. Det var simpelthen så let. Han tog mit kill. Altså. Nu har jeg det dårligt. Fordi det var bare synd for ham der, som lige pludselig blev snippet, og så døde han til en shotgun. Nå, vi har cirklen. Lidt endnu. Ham her, han skal push mig. Jeg kan se, ham han er dernede. Vi har 14 kills i banken. Lad os se, om vi ikke kan få en victory. Og 15 kills. Hvis ikke... jamen, så lad os throw den på en rigtig god måde. Vi har ikke nogen traps, så vi kan nok ikke trap ham. Jeg ved ikke lige, hvad vi ellers skulle finde på. Vi kunne også bare prøve at gøre vores bedste, og så er det ligesom det. Det er godt at komme ned herfra. Jeg hader at være heroppe på bjerge og sådan noget. Jeg er så dårlig til at komme ned. Yep. Sådan der. Så du sidder simpelthen derhenne. Se, hvor han er. Er han stadig bag? Han er stadig bag træet. Må vi lige fjerne det jo. Åh, vi taggede ham. Hvordan kan det ikke være et headshot? Hva? Hov, der var langt ned. Der er han. Han har dog en... RPG, så den skal vi passe lidt på med. Nå, skal vi se, om vi ikke kan få ham, guys. Skyder han mig ned? Det gør han da. Nå.
Sådan, så fik vi ham lige med headshot, du. Sådan, vi kan lige give ham en victory. 15 kills victory, sådan skal det simpelthen gøres. Jeg håber, I kunne lide den her video, hvor vi simpelthen tog ud med os hunders, og vi fik 15 kills i banken og fik en victory. Hvis du kunne lide den her video, må du meget gerne smide et stort fedt like, det vil jeg sætte pris på. Der er ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej.